Før jeg kom til Lykkefys, har jeg, når jeg har haft gener eller ondt, har jeg faktisk bare lavet den der traditionelle med at holde mit knæ og egentlig min krop i ro, så vidt som muligt, for så at kunne altså virkelig restituere. Inden jeg kom til Lykkefys, der prøvede jeg igennem en kiropraktor, fordi at man snakker jo med venner og kolleger, der har haft nogenlunde samme problemer, og det har været næste step, de sådan sagde, det virkede for dem. Så jeg var hos en kiropraktor, hvor at de kunne godt se på mit knæ sådan udvendigt, at der var jo noget, der ikke skulle være, som det var jo hævet. Men når man sådan tog røntgenbilleder og kiggede indvendigt, så var der ikke noget, der var gået i stykker, eller noget, der var beskadiget. Heldigvis, men så løsningen derfra var lidt, at man kunne holde det i ro og mærke efter, eller eventuelt prøve noget fysioterapi. Efter at have været ved første behandling, der mærkede jeg jo den her med, at okay, det her knæ, det er der lige blevet ryddet lidt op i, eller det er i hvert fald begyndt på at irritere på en anden måde. Det skal det lige have lov til i dag, og så skulle det gerne gå bedre de næste par dage. Og det var egentlig også det, jeg mærkede. Altså efter jeg startede mit forløb hos Lykkefys og nåede så langt, som jeg er med mit knæ, der er der jo sådan lidt ubevidst kom mindre bekymring i de ting, jeg laver i min hverdag. Altså tidligere kunne jeg godt, da det var helt slemt, kunne jeg godt tænke over, tænke måske for meget over, at nu skulle jeg lige tage det her buk i slow motion, eller er der måske en anden, der lige skal række mig den der skål, i stedet for at det er mig selv, der skal gøre det. Og jeg er heller ikke bekymret for at skulle gå nogle længere ture, som jeg gjorde tidligere, eller jeg synes, at min krop følger med i den udvikling, der sker i mit knæ. Jeg kan meget bedre mærke, lige så snart der sker noget dernede i knæet. Og det er som om, at jeg har mærket her på det seneste, at mit andet knæ ligesom ikke kompenserer lige så meget, som det gjorde før, for det dårlige knæ. Så på den måde har jeg virkelig kunne mærke det i resten af kroppen også. Jeg tror, det har overrasket mig mest ved forløbet, at det virker. Jeg var faktisk rigtig skeptisk, især fordi, at det var ikke det, jeg forventede af en fysioterapeut. Sådan direkte. Jo, der er også nogle øvelser, men jeg forventede måske bare, at det var, du gav mig nogle øvelser, jeg skulle hjem og lave dem, og så skulle følge op på det. Det, at man har givet mig en 50 minutters behandling i stedet for 25 minutter, har jo gjort, at jeg har kunne føle et mere afrundende forløb, hver gang jeg er her. At man har kunne komme, fortælle, hvordan var det før det, hvordan har det været op til, hvad har drillet, hvad har ikke drillet. Og så har vi kunne starte behandlingen, hvor jeg har kunne føle, at der var den tid, der skulle til, og vi har faktisk også kunne afrunde med at sige, hvad skal der ske nu, og hvordan gik det i dag. Det lyder jo dumt, men jeg er jo mega stolt af, at jeg kan løbe de her 800 meter nu, i stedet for at slet ikke kunne noget. Og på den måde kan jeg ligesom følge med i, at jeg kan optrappe, og jeg kan klare meget mere. Jeg kan helt sikkert se, hvordan andre, der måske går med knæproblemer som mig, eller var lidt skeptiske, eller nogle af de her, som netop som mig, ikke rigtig tager til fys, før man mærker, at okay, min krop, den klarer det ikke bare af sig selv. Nu har jeg vedvarende ondt. Der kunne det helt sikkert hjælpe at komme i et forløb. Åben, imødekommende og professionelt er de 3 ord, jeg vil bruge til at beskrive Lykkefys.